I'm so sorry, men noget, der altid trigger mig, det er, når jeg ser folk i København løbe efter metroen. Er det her racistisk? Nej. Okay, skal jeg se. Jamen, ved du, du kan blive kastet for alting, jo. Jamen, hvis du kalder dem København, eller Købe, eller sådan noget. Åh, nej, nej, jeg vil jo sige... Nej, jeg vil sige, hvis det er jo ligesom, at Eddie Murphy godt begynder at lave jokes om sorte. Fordi han er... Jeg må godt lave sjov med københavner, fordi de er danske ligesom mig. Okay. De er hvide danskere, forstår du, bror? Stop. Okay, no, men anyways, de kartofler. Du er det hvideste menneske på jorden. Og dressed in white, også bare. Det er... Jeg sidder med fucking påskesokker på. Det er kun hvide mennesker, der gør sådan noget. Det. Altså, jeg vil gerne se Snoop Dogg i dem der. Altså, det vil jeg rigtig gerne. Ja, det nej, jeg synes bare sådan lidt, når jeg ser københavnere løbe efter metroen, så får jeg spat. Der kommer en ny om 2 minutter. Men det, jeg har fået på fornemmelsen, at det kun var jyder i København, der løber efter metroen. Really? Ja, for jeg føler, at københavnere har det samme med, til når folk kommer til København, og sådan, hvorfor løber du efter metroen? Altså, der kommer en, ja, lige lidt. Man snakker københavner sådan der. Nej, københavner, hvordan snakker du? Jeg gør det ikke det. Det med, altså. Hvorfor er du løber efter metroen, der kommer ind om 2 minutter? Så du er ikke, mand. Altså, for helvede, mand. Gå ud af parken og se noget til KF spille lige om lidt, mand. Nej. Ja, hvis det første gang, jeg tog metro derovre, der var jeg altså totalt forvirret omkring alle steder, men de kommer jo hver anden minut. Ja. Så det er sådan meget. Men prøv lige, jeg synes har du været i København? Nå, men altså nu her? Nå, nej, det er noget tid siden. Okay. Nej, det kom faktisk med af, at jeg snakkede med folk fra København, som er flyttet her til Odense, hvor vi snakkede omkring det der med, og de var sådan lidt, de kommenterede eller andet med på sådan, at når man, hvis man skulle tage bussen for eksempel, og hvis du lige mistede en bus, så skulle du stå og vente en halv time. Det er derfor, at her, hvis du ikke når din bus, så er du fandme fucked. Eller det kommer selvfølgelig, i Odense er det sådan okay, men altså hvis du bor ude ved landet eller sådan noget der, hvor der kommer en bus, that's it. Hvis du misser den, du er fucked. Du kommer for sent, du kommer en time for sent. Det er sådan en time. Ja. Det var derfor, jeg har forleden, hvor jeg kørte hjem i biler, der havde jeg jo op fra min fars firma, så den af, rodet den op, hvad vi havde puttet derinde, køre min egen bil ned i byen, for at gå ned på stationen. Det havde jeg i alt 20-25 minutter. Så. Ja. Og det er bare, og du ved bare, du skal nå det tog, ellers så vent en omgang. Jeg tog den jo 18.13, så jeg var i Odense 18.49. Og hvis jeg ikke havde nået den, så skulle jeg først have den 19.13. Ja, der er letbanen, som ikke går ud. Det er bare 6. minut. Ja, letbanen er super dejlig, i hvert fald lige på det punkt. Men, men det er sjovt, for da jeg også begyndte at se, så ser nogle gange folk her i Odense løbe efter letbanen. Sådan lidt. Der kommer en ny om 6 minutter. Mm. Du kan, altså, det er ikke jordens undergang. Det er ikke ligesom folk, der løber ned, nej, efter toget eller bussen, og så er der misser en ting, eller fuck, du venter nogle gange. Det, ligesom det viser bare, vi har bare mere overskud i vores liv. Det er ligesom Kraft at flytte med hende dame dengang. Det må godt komme foran. Åh, ja, det er rigtigt, Kraft. Det var faktisk glemt at nævne. Jeg håber, Helena, hun lytter her. Ja. Du lader en kvinde gå foran dig i køen. Vi havde ikke ret meget. Fordi vi havde for 14.000 kroners møbler. Det var 13.800. Okay, jeg runder op, fordi vi skal se big time ud. Vi havde for 13.800, whatever, fucking kroners møbler. Mm. Hun stod med 3 små planter i hånden. Hvad fanden ville hun så ind overhovedet og stille sig bag os? Hvor, jeg tror faktisk, hun havde forventning om, at vi vil sige det til hende. Nej, fordi det sjove for det hele, det var jo faktisk, at vi kommer cirka samtidig derhen, og hun står bag os, og er sådan, at du kunne godt... Hun kunne godt have gået foran, hvis hun... Kom kun derhen på sammen. Hun var faktisk ved at komme før os, men jeg holdt fat i hende. Hun var... Ja, det var bare dig, der fucked up der, mand. Nah, det fik vi på lørken, desværre, men sådan er det. Jeg synes bare... Hun stod der med sin tag blandt andet, hun skal ikke stå og vente på, at vi har skattet 14.000 kroners møbler ind. Hun havde ikke travlt. Jeg lader hende komme foran, fordi jeg er en gentleman, fordi jeg så det alle mennesker, det havde været ligegyldigt, om det var Sofie på 21 eller Kim på 54. Okay, well, så er du også bare til mænd jo. Og hvad så? Hvad nu, hvis Kim har sagt, jeg har en kæreste? Så sagde jeg, damn. så hun må gerne join, hvis det er det, altså. Jeg vil også sige, highlight i går, det var klart, da vi så, der stod sådan 5-6.000 på den der IKEA-ting. Og vi var sådan, fuck 5-6.000, ja, nu skal vi til at scanne sofa. Jeg var også bare sådan, yes, da der var stod, ja, 5,5 eller sådan noget. Steg den bare til 14. Nå, okay. Shit. Jeg fik 350 kroner rabat. Det er rigtigt. Big up, Kraus. Big up, IKEA family. I got you. 350 kroner sparet, let's go. Hvad betaler man for at blive family? Gratis. Men hvad? Er det, hvad? Ja. Men så kunne vi da bare have delt op, sådan vi tog et kort hver, og så kunne vi bare tage så skulle jeg stå op, ja. Well, du kunne godt have sagt på forhånd. Hvad med sådan noget Little Plus? Jeg ser altid reklamer med det. Jeg har en Little Plus. Okay, og hvad betaler du der? Gratis. Hvad? Shut the fuck up. Du kan bare få det gratis, og så er der tingene billigere der. Det er literally sådan, det fungerer. Er det? Little Plus, Netto Plus, Fertex Plus. Er det gratis? Hvordan får man så rabat? Så får du der må være, der er catch her. Altså, får du nyhedsbrev, eller hvad? Altså, sådan. Ja, okay, prøv lige at holde spænding ved lige. Jeg er spændt. Prøv at overveje, hvis du kan få det der protein-checks, den halve pris. Det skifter jo. Altså, det er jo sådan, de får nye tilbud hver uge. Så det er kun ting, der er på tilbud. Nej, prøv at se her. Mine kuponer. Så går jeg ind på mine kuponer.
Lige nu kan jeg for eksempel få, skal vi se, der er mange, jeg kan få, man kan få sådan nogle avocadoer, medlemspris, jeg ved ikke hvor meget, men... Jeg ved da, han kalder den avocado. Ja. Mm. Der er mange, der kalder den advokado. Jamen, det er jo det er folk, der er dommest folk. Præcis. Hvad? men for eksempel, altså, igen, nu ved jeg ikke, hvor godt det tilbud er, der står, at du kan få avocado. Han flexer på dig nu. Kan du mærke det? Ja, hvad vil du have? Der står, du får 700 gram for 20 kroner. Uden Little Plus koster det 29 kroner. Altså lige 9 kroner der. Det er sådan en lorte ting jo. Jamen. Nå, okay, men så lad os kigge. Du kan få... Avocadoer, de er overrated. Kalveviner-snitsel. Fra Danish Crown koster normalt 36 kroner. Medlemspris 25 kroner. Mm. Boom. Okay. Vi kan kigge på... du kan få blandt selvslik. For eksempel. Den plejer de faktisk at have. Shit, så vi. Så hver... Okay, det plejer faktisk at være hver fredag. Nu står der, gælder kun lørdag. Så kan du få, i stedet for 12 kroner per 100 gram, så får du til 10 kroner per 100 gram. Og det du så bare gør, det er, at du går op til kassen, og så scanner du sådan en ting, så der skal jeg ikke se dem for i lille, der er sådan en scanner, så scanner du og siger, dudum, og så trykker du aktiverer, siger, dudum, og ligesom mobile pay, ja. Dudum, ja. Nice, og så trykker du bare aktiverer på den her kupon her, og så bum, så får du rabatten. Det lyder som by i Korea. Hvad? Hva? Okay. Okay. Goddammit. Jeg er en af mine venner her. Det var faktisk racist joke. Det er derfor, jeg prøver at komme videre. En af mine venner her var i Brugsen. Han er fra Aarhus. Og der kan de jo bare hver fredag. Jeg ved ikke, om alle Brugsen kører sådan. Men hver fredag, der kan du slå med en terning. Og hvis det er gambling. Og hvis du får en sekser, så får du blandt selvslikket gratis. Uh-huh. Og han havde blandet for 96 kroner. Nej. Så han er fat as fuck. Og han fik det gratis. What the fuck? Okay. Shit. Vi har sådan en tankstation i Greno, hvor man altid om fredagen, der kan du betale, altså købe to poser, betale for den dyreste. Så kan du købe blande for 50 kroner og blande for 49, og så kun betale for det, der koster 50. What? Det gjorde vi altid, da jeg var lille. Og så, altså jeg kunne være der med sådan, der er altid den ene ven, han var sådan, kunne blande for 50, og så er den anden pose 36. Nej. Du kører den helt op. Nej, det er lige meget. Svag mentalitet. Men sådan skulle jeg ikke ud i. Fordi så normale mennesker som Kraus, jeg vil være sådan, så har vi også det næste fredag. Men jeg vil bare spise en fredag lørdag. Nej, du vil spise det fredag. Ja, det vil du nemlig. Fredag lige en aftensmad. Få noget aftensmad. Efter aftensmad. Ja, okay. Vi skylder det ned, ja. Jeg er så dårlig blandt andet, fordi det er så fodret. Men når du spiser bagefter, så har jeg altid lyst til at brække mig. Der var faktisk en dag, der blev så dårlig samvittighed efter at være nede og købe blandt andet, at jeg spiste og puttede to fingre i halsen bagefter. Nej, det er. Men hvad? Fik du dårlig samvittighed, eller havde du det bare? Jeg sad en hverdag, jeg kan ikke huske hvornår, men det er noget tid siden, et par måneder siden. Okay. Og jeg går ned, kommer til en sætning, life is good, spiser dem, får lidt dårligt bagefter, og jeg kigger sådan lidt på min mave og sådan lidt. Fuck, ser jeg godt ud det her, altså, hvad fanden skal der her? Og så var jeg sådan, jeg går bare ud og brækker op igen, fordi jeg har fået tasten af slikket. Wow. Det er lifehack. Det er, ja. Jo. Jeg ved ikke, hvor godt det fungerer. Jeg tror ikke, det er en god idé at gøre. Det er ikke noget, man skal anbefale. Ah, nej, jeg har gjort det en gang, jo. Alle det skal sgu da blive her. Selvfølgelig. Har I det også med, når I lige har spist aftensmad, eller whatever, 2 minutter efter, så skal I skide? Nej. Jeg skal legit altid, jeg mener, inden for 2 minutter efter, jeg har spist mad, jeg skal altid lige præcis. Er det bare fordi, du laver maden dårligt, sådan som måske rå, og du får det dårligt? Det ved jeg ikke. Det kan da godt være. Men jeg er altid bare imponeret over, hvor hurtigt jeg skal på toilet bagefter. Jeg er næsten sikker, hvad du snakker om. Det kan okay. Jeg slet ikke se. Nå, fuck dig, Cross. Så snakker jeg bare med mine skideproblemer med andre. Ja, gør det. Gør det. Ja. Helst. Herhen mod foråret er faktisk virkelig blæsket meget. Vi snakker, jeg tror lidt, at jeg skider 4-5 gange dagligt. Så sagde du, at du snakkede med dig omkring det. Ja. Hvad sagde du? Jeg sagde, at jeg skider 4-5 gange dagligt. Det er det, jeg siger jo. Brother, du skal til læge. Jamen, det er det, jeg siger. 4-5 gange dagligt? Og det er det, Laura... I det mindste, du taber dig vel. Godt er det, tænker jeg. Det ved jeg ikke. Nej. Men Laura, hun blev altid sur på mig, fordi at bagefter aftenen, så selvfølgelig så skal du tage opvasken. Men der siger jeg skal på toilet. Og så siger hun, du bruger det som undskyld. Nej. Du kan selv gå ud og tjekke toilettet bagefter, hvis du vil det. Det skylder ikke ud af dig. Jamen, jeg må gerne se det. Det er bare sådan en bevis. Ja, ja, selvfølgelig. Men det er sådan, jeg mener, jeg skider videre minimum 3 gange dagligt. Det er fuldstændig insane. Også fordi, du bruger 4 timer af din dag her. Så det vil sige, så sover du lige 8 timer ved siden af. Så på 12 timer skal du skide 3 gange. Ja. Det kan jeg snide. Du er syg hoved. Jeg mener, hver gang jeg får noget mad, der går to... Jeg tror, I siger, det er et problem. Jeg tror det, fordi jeg har et bedre styresystem end jer. Et bedre styresystem? Ja, jeg har et bedre grafikkort og processor end jer. Aha. I min krop. Ja. Det er også, jeg kan ikke huske, hvad det selv hedder. Hvad fanden er det, hedder? Hvad for noget? Altså, ikke styresystem. Tarmsystem.
Altså, du tænker ja, generelt bare kroppens... Nå, okay, jamen, jeg troede, at du mente fordøjelsessystem. Jeg troede, det er det, du mente. Nå, nej, jeg sagde styresystem som sådan grafikkort. Nå, okay, okay, okay. Ja, det var en joke. Crap. Okay, godt, godt. Det var det. Jeg troede, du oprigtigt sådan, omtalte din krop som et styresystem. Det kan jo godt være, jeg har et bedre grafikkort. Eller noget, ja. Selvfølgelig. Altså, så er du bare instant igennem. Nå, men altså, graphics, du ser godt ud, mand. Så du har et godt grafikkort. Prøv lige vent. Åh oh, nej, lad være med at sige sådan, hvis du skyder over tre gange, så har du kraft i din røvhul eller et eller andet. Prøv lige vent. Okay, here we go. Små børn har 1-2 afføringer, og større børn har normalt 1. Hos voksne siger man, at mellem 3 gange dagligt, eller hver tredje dag, er normalt. Ja, det hørte jeg faktisk på et tidspunkt, at der er nogen, der skider hver tredje dag. Altså sådan lidt, hvordan kan du skide 1 gang hver tredje dag? Det er jo det sygeste nogensinde. Det er nærmest mere sygt i hovedet, end at skide 3 gange om dagen. Men den sagde jo lige, det normalt. Ja, ja, men se, det, jeg er jo cash, hvor. Men du kan også, du rammer lige grænsen. Hvis du går på 4, ja, så er den sidder. Når jeg er oppe på de der 5 gange på en dag, så er jeg så lidt. Det er også fordi, jeg skal jo altid bruge cirka en time på toilet, hver gang jeg skider. Jeg skal jo sige TikTok. Man skal nå at have din røde. Din knæ må være faldet færdig. Ja. Man skal nå at have det. Det var færdigt. Ja. Shit, man. Okay. Så laver vi noget nyt der.